hoppe. Ja. Ja, hoppe. Ja. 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 Skal vi så komme over til dig? Hvordan skal vi så komme over til dig? Kravle! Kravle! Ja! Det er bare, vi mangler en kravler. Ja! Kan du danse? Og danse, danse? Ja! Ja! Hvor er du henne? Jonas, Jonas, hvor er du henne? Her! Skal vi så komme over til dig? Hvordan skal vi så komme over til dig? Du danser dejligt. Yeah. Så. Skal vi have mere musik, Oda? Ja. Tror du, der kommer mere musik? Ja. Kom mere. Kommer mere. Ja. Nu skal vi lade med dans. Hvordan? Hvor var du? Hvor var Oda? Eller? Du, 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 du. Eller? Ja, det er bedste. Det farver. Danser så dejligt. Ja. Ja, kilder du lidt? Kilde, kilde. Du har ikke sko på, det er derfor, Alex. Så, det var det. Så trænger vi til en lille pust.